poulet, nous. C'est que sens-tu pas? Thank you.
office. Thank you.
Cinquième. Tour of pièce. Yes.
172 Sabine. Six. Yes, my lady. Get you. Six of two. Yes, ma'am. Thank you.
for det. Six. Two. Six or two. Yep. Two or three.
den at sætte den helt præcis, fordi der kan være lidt... Det er nemlig det. Hvad? Okay. Så spiller han det nok. Ja, han står på den skal. Hvad? Han står på den skal. Ja, det går. Ja. Nå, men altså, hvor nogle gange kan jeg få bus? Så gjorde det så ikke noget. Trods alt. 74. Ej, spiller jeg godt nok. Six of yes.
20. I
2. 2.
104. Thank you.
six of them. I
Det skulle ikke helt. Yeah.
Du er smart også kvinde den sidste. Ja, han sidste. Tredje.
tage den der, der sidder en anden tulip på, og så tør rulle også. Så Simon. Thank you.
Christmas. 58. Control. 62. 63. Yes. How much you get him out of? 16. 14. Amado. 4. Oh, det klapper han jo op. Så spiller den, og så ligger han derinde, ikke? Ja. Altså, det er jo en foregående, ikke? Ja, ja, det er rigtigt. Selvfølgelig skal den spilles, men der er også spillet. Den ikke slår så meget ud. Ja, ikke også? Jeg tænker godt nok på, at der var ikke meget mere end lige 2 centimeter her på den der yde derude, ikke også? Men er jo koldt, og så nu spiller jeg en, og så kører jeg ned i stikkerne. Ja.